Jordens rotationer og årstider. Jorden, den roterer på to forskellige måder. Den roterer om sin egen akse, og den roterer om solen. De to ting tilsammen gør, at vi får årstider. De årstider, der er beskrevet her: efterår, vinter, sommer, forår og sommer. Hvis vi så tager udgangspunkt i vinteren herover, den danske vinter, så kigger vi her. Danmark ligger cirka midt på den nordlige halvkugle. Og så tilbage igen, det er altså her omkring. Og så kan vi så godt se her, at Danmark, det vender jo egentlig lige nu, eller på grund af jordens hældning på de 23,45 grader, der vender Danmark jo egentlig væk fra solens stråler. Og altså lige nu om vinteren, der får Danmark altså færre solskinstimer, end den får om sommeren. Og det gør selvfølgelig, at der bliver koldere, og det kan vi ikke lide. Eller nogen kan ikke lide det. At Danmark vender på den her måde, det har også noget at gøre med solens strålers indfaldsvinkel på os. Og nu har jeg så tegnet sådan, det jeg kunne gøre, ligesom for at illustrere det, fordi jeg ikke kunne finde noget ellers. Hvis vi nu kigger på den her dårlige tegning, men vi tænker, at solen lige nu står i zenit. Det er solen det her, og det er den jordens overflade, altså hældning, der ligesom skal modtage det der solens energi. Det står i zenit, og det betyder, at solens stråle ikke skal fordele sin energi over et så stort areal, som den skal hernede. Det her, hvad kan man kalde det? Det kan man godt kalde efterår eller forår. Selvfølgelig varierende af, hvornår på dagen det er. Endnu værre, der er det heroppe. Det må så være vinter. Der er indfaldsvinklen virkelig dårlig. Og det gør sådan, at den her solstråle, altså det er jo den samme mængde energi, der kommer, både her og her. Og jeg har forsøgt at lave den også sådan den samme højde, for ligesom at illustrere det, sådan at den er cirka lige så høj, og det der, det er cirka lige så høj, og det er cirka lige så høj. Men den eller det område, hvor at solens energi, det ligesom skal fordeles over her, det er jo væsentligt større, end det skal på det her sted. Og det bevirker så, at for eksempel jorden herover, det bliver varmet væsentligt mindre op, end jorden gør her, fordi at energien bliver fordelt over væsentligt større område. Og ja, her bliver, det er sådan midt imellem det der. Okay, tilbage til der. Og omkring solværvene og jævndøgnene. Sommersolværvet, det har vi den 21. juni, og vintersolværvet den 22. december. Det er selvfølgelig lige, eller det har vi fundet ud af, det er der, hvor at vintersolværvet den 22. december, det er der, hvor at Danmark får mindst sol, eller det døgn, hvor Danmark modtager færrest solskinstimer om året. Og det er den 22. december, og det er simpelthen fordi, at det er lige der, hvor vi vender aller længst væk fra solen, og derfor når vi jorden foretager en rotation, så har vi færrest solskinstimer. Modsat sommersolværvet den 21. juni, der vender Danmark længst muligt over mod solen, og modtager derfor flest mulige solskinstimer på året, på det døgn. Så har vi jævndøgnene, og jævndøgn, det er her, der er efterårsjævndøgn og forårsjævndøgn. Og det er der, hvor at der er lige meget dag og nat simpelthen. Der er 12 timers solskins timer, og der er 12 timers nat, eller mørke. Selvfølgelig ikke helt, fordi at det oplyser stadig sådan lidt, når solen lige er gået ned, men sådan i teorien. Og så noget om vendekredse. I og med at Danmark ligger her, så ligger det nord for den nordlige vendekreds. Det betyder blandt andet, at solen over Danmark aldrig nogensinde vil komme til at stå i zenit.
Og hvad er zenith så? Det er når at solen, ligesom her, at solen over Danmark aldrig nogensinde vil være sådan her, hvor vi kunne kigge lige op og så se solen over os, hvor at der altså kommer mest mulig energi. Derimod så er det sådan her, det er tættest muligt det kan blive i Danmark, det er sådan rimeligvis den her vinkel. Men det er jo stadig også rimelig godt, og det er nok til at man advarer mod det der ikke være ude mellem 12 og 3 om sommeren, fordi at der er rigtig meget energi, og du kan få kraft og okay. Ja, og det at vi også er nord for den nordlige vandkreds, det gør så også, at hvis vi så kigger op på solen, for eksempel om sommeren, om vinteren, så vil vi altid se solen over den sydlige halvkugle. Ja, den vil aldrig være lige over os, når vi kigger op, og derfor vil solen bevæge sig i sådan en bue, ligesom man nu kan se at kigge mod solen står op i øst og går ned i vest, bare over sådan en bue, man kan se rimeligvis over syd. Hvad er der mere? Jo, hvis man kommer nord for den nordlige polarcirkel, eller syd for den sydlige polarcirkel, så vil man kunne opleve noget, man kalder midnatssol. Midnatssol, det er simpelthen, at hele døgnet er der oplyst. Jeg kan prøve at forklare det her. Nordlige polarcirkel, det vil ligge heroppe omkring, og det gør simpelthen, at når den roterer, så solens stråler, der starter heroppe, de vil kunne gå hele vejen derhen til, og de går sådan cirka derhen til. Altså belyser solen det her område nord for den nordlige polarcirkel hele døgnet. Og det vil der så blive flere og flere døgn af, alt efter jo højere du kommer op, fordi at hvis det lige her, det er virkelig yderpunktet. Altså her, det er yderpunkter. Der vil man kun opleve et døgn, og hvis man så kommer mere og mere nordpå, så vil man kunne opleve flere døgn på året, hvor at der er midnatssol. På den anden side kan man så sige, mens dem her nordpå, de har midnatssol, så vil dem her så slet ikke modtage noget lys, fordi at de vender nu væk fra, de vil aldrig nogensinde, eller jo selvfølgelig ikke aldrig nogensinde, men i det tidsrum vil de slet ikke få sol, fordi at solens stråler, de bliver stoppet her. Så det her område, det vil være helt mørkt. Og så går der så selvfølgelig for dem et halvt år, og så er det så deres tur til at prøve, eller ikke prøve, men så får de så midnatssol, og så vil dem nordpå så så vil der slet ikke være noget lys til dem. Omkring hvorfor at der så er varmere om sommeren i Danmark. Nu skal jeg lige finde et billede. Det der vil jeg gerne bruge. Det har noget at gøre med vinklen, som solen falder. Der kommer jo mere energi her, og så bliver jorden varmet mere op, og havene bliver varmet mere op, og der bliver bare generelt varmere. Og så altså det er ligesom to ting, der ligesom hænger sammen. Der er også mere sollys, så vi får altså kraftigere sollys i længere tid om sommeren, og om vinteren får vi svagere sollys i kortere tid. Og det er jo derfor, der er så stor forskel på vinter og sommer, at der kan være minus 10 grader om vinteren, og rende op lige på den anden side af 30 grader om sommeren. Det er det, der gør det. Det tror jeg var det. Jeg håber, du kan lide det.